Yes. Vi er tilbage igen. Jeg har brugt en halv time i dag på at fiske. Jeg brugte en hel fishing rod på at fiske, for at finde name tags til de her hunde her. Men jeg har ikke fundet noget. Det er det alt, hvad jeg fik. Så. Tænkte, der er måske en chance for, at vi kan finde et name tag i den her Buried Treasure. Så det er det, missionen er lige nu. Så efter det, tror jeg, at jeg skal ned og finde noget mere jern. For at få en anved til at kunne rent faktisk navngive hundene. Okay, der er simpelthen en lavapool her. Det er i hvert fald brug på, når vi skal få obsidian senere. Hvis ikke den brænder hele verden noget end det. Tror ikke, jeg kan få det der igen. Okay. Jeg burde nok have haft en skovl. En skovl med til at få det her sat væk. Jeg plejer at være rigtig dårlig til at finde den her. Der er en anden måde, man sådan kan position sig selv med den der stil. Oh my god. Okay, ikke noget name tag, men det er fint. Vi overlever. Så diamonds. Jeg skulle nok tage en diamond pickaxe. Okay. Okay. Jeg tror også, jeg fik fra det der shipwreck før. Så fik jeg også iron nok til ikke 15 iron vist. Nu har jeg fået 8. 23. Det er ikke nok til en anden i hvert fald. Jeg tænker også, jeg fandt faktisk, mens jeg fiskede, så fandt jeg den der tripwire hook. Jeg tænker på, at jeg kan måske prøve at lave en crossbow. Den her gang. Jeg plejer altid at bruge bows bare. Så det gør jeg. Nej, jeg skal lige lave det her. Jeg savner dengang, man faktisk kunne huske, hvad man lavede. Nå. Jeg er bare gammel. Så. Ja, iron. Jeg vil også godt have noget armor. Hvor meget af det kan jeg lave nu? Ikke det hele, okay. Men jeg kan lige så godt. Jeg skal ned og mine alligevel. Sådan der. Oh ja. Episk. Okay. Der er jo den her cave lige ved siden af vores hus. Jeg tænker, jeg kan lige så godt bare begynde på den.
Det er en lush cave dernede. Okay. Tænker, vi har brug for sådan 30 døgern for at få en ved. Og så vil jeg også lige have nok til et armor. Så 4 ekstra til nogle boots. Tænker vi også bare lidt generelt. Tror vi prøver at få 40 stykker jern. Deromkring. Okay. Okay, der var så alligevel ikke så meget hernede. Det er virkelig det hele caven var. Nu lige... Okay, det ser ikke så godt ud. Jeg hørte dig godt. Så jeg ikke vil prøve at komme til sådan episode 20, før jeg prøvede at dø første gang. Nå, det klarer jeg jo ikke så godt. Det er også bare på grund af den her witch, der poison. Okay, jeg har brug for lige at løbe væk lidt. Jeg har ikke mit shield. Hvorfor er der 4 zombier? Okay. Okay. Der er min shield. Okay, det er bare der. Hvordan er der så mange zombier? Oh my god, jeg var bare dum. Oh my god. Jeg mister sådan alle mine levels nu. Men også, hvordan er der så mange zombier? Jeg hører der sådan en lille eller sted. Der. Okay, jeg bliver nødt til at løbe væk herfra. Bare lige være sikker på, at jeg har alting. Tror jeg har. Oh my god. Nå. Det var da en god start.
ikke fået nok jern. Jeg så vist noget lige her. Der. Okay, noget. Der var en. Jeg har i hvert fald brug for en... Hvad hedder det? Sav ting. En af dem der er til at lave smooth sandstone og sådan noget. Jeg kan bare ikke huske, hvordan man laver den. Hvad hedder det? Noget med sår. Jeg kan også lave normal stone først. I don't know. Prøv stadig at finde navn til hundene. Jeg tænker, så snart jeg får mine 3 mine 3 name tags, så kan jeg nok give dem. Også farverne skal jeg lige finde nogle blomster til. Jeg tager stadig recommendations. Alle navne er velkommen. Og alle farver. Der er også spydjord. Men den gør sådan halvdelen af det damage, hvis jeg gør. Stone cutter, det er det hedder. Okay. Okay. Man kan ikke bare stone cut sand. Nej. Okay, jeg mangler 2 stykker jern til at lave en anved. Og så skal jeg egentlig... Okay, jeg skal også lige have brug en til at lave en skovl, for jeg skal vist til at samle sand nu. Til at lave sandstone. Men... Nej, jeg har ikke brug for en anved lige nu. Jeg skal bare lige samle noget sand. Og vand. Det er en af de der... Mesa biomes. Jeg ved ikke, hvad de hedder. Nu skal jeg... Står der ikke sådan... Biome navn. Jeg ved ikke, hvordan det virker. Det må nogen lige sige. Hvad er det her? Red sand. Rød sandstone. Jeg ved ikke, om det her også bare er en del af ørkenen. Eller om det her det er sådan sin egen ting. Jeg samler i hvert fald lidt af det. Hvad er det her? Er det terracotta? Det er terracotta. Jeg tror aldrig, jeg har set det før. Altså, jeg har set terracotta før, men jeg har aldrig set det her sted. Så samler jeg bare lidt af det hele. Ja, det er fint for i første hug. Så kan vi komme tilbage senere. Og der var byen.
katte. Men jeg har ikke nogen... Og jeg har lige fisket sådan 100 fisk, og så er ikke nogen af dem med mig til at fange en kat. Med næste gang. Det er en ruined portal lige ved siden af byen. Hvad er det der? Nå. Så må det her jo være sådan en mesa biome. I hvert fald lige derhen. Jeg kan bare tage det hele. Nu har vi i hvert fald fundet en village og mesa biome lige derovre. Jeg tror, nu har vi ligesom brugt den her episode på at finde jern. Og næste episode, det bliver så hjemmebyggeri, for nu har jeg fundet ligesom ting til det. Jeg skal også lige stadig finde ud af, hvordan jeg vil have, det skal se ud. Jeg tænker, det bliver meget sandstone, terracotta og det her røde sandstone. Det var det for den gang. Næste gang bliver byggeri. Nu har vi fået fuld diamond og næsten en anvil. Og vi har items til, når vi faktisk skal bygge. Kan faktisk lige finde ud af, er det sådan, der man laver sandstone? Okay. Vi skal bruge meget sand. Okay. Men det var den for denne gang. Vi ses næste video. Bye bye.